Karl? Snak over spillet. Ja, læg på. Læg på hende på vores opkald. Fordi vi spiller meget sammen i vores fritid. Fordi vi har jo sommerferie. Ja, hvad så? Jeg går lige ind på lyseblå i farve igen. Du må godt være den der farve, hvis du gerne vil være den. Jeg kommer bare lige lyseblå igen. Så gør jeg mig pink. Jeg kommer pink, så. Hvorfor bliver jeg gul af det? Sådan der, vi er samme farve. Karl, hvordan bliver man pink? Det ved jeg ikke. Nå, det ved jeg godt. Hvordan? Prøv at se. På blå, så skal du have rødt. Gå lige max på rød. Max på rød nu. Ja. 200 på. 255 derpå. På max på rød okay. Og 200 på den øverste. Nej. Jo, nu er jeg pink. På blå skal nu er pink. Stå. Jeg er pink. Godt. Og så er vi den herfra. Kom. Nej, den max, den er bedre. Skal jeg skifte min far? Nej, jeg tager lige noget tøj på. Jeg tager lige en trøje på. Karl, jeg tager lige en trøje på. Mathieu. Hvad? Kig lige. Kig. Har du unlocket den? Ja. Finally, bro. Den her som til at unlock alle ting. Hvad? Ui. Karl, kom. Karl, stiller derovre. Karl, ja. Stiller derovre. Hvad er der? Stiller derovre. Gik ned under. Ses. Den her unlocker jeg i min sidste video. Jeg tror, jeg lave. Nå ja, vi skal her. Karl, filmede jeg mig unlock grappleren? Nej. Ej, det er trist. Jeg prøver ikke at bande, fordi jeg bander meget. Karl, er det ikke rigtigt, at jeg siger mange bandeord? Jo. Ja, den her siger flest bandeord i vores klasse. Så det er derfor, jeg begynder at lave videoer. Det er sådan, jeg skal øve mig i. Mathieu? Jeg kan ikke sige bandeord. Og vi filmer i kloakkeren. Karl, det er dit lys. Vi filmer i kloakkeren. Hvad? Vi filmer i kloakkeren. Filmer vi ikke kloakkeren? Jo, vi filmer i kloakkeren. Ja, efter vi skal lige ind. Karl, kom. Det er det, jeg kaldte det mørke hul i sidste runde. I sidste video. Jeg har ikke lagt videoen ud endnu, men den kommer. Den kommer i morgen. Kan vi op på toppen her? Ja, her har vi først en sofa. Her der har vi lidt et eller andet filme noget. Et eller andet filmebras. Jeg ved jo faktisk ikke, hvad det er. Her. Sofa. Og pæle. Hvad er det, Mona? En dobbelt sofa. Dobbelt sofa. Og her har vi sådan en massive. Her har vi sådan en massive sofa. Og sådan en massive stak træ. Men nu går vi nu i Sursen igen. What do you mean about that? What do you mean about that? Bro, vi blev aldrig færdige med den sidste video nede ved Sursen. Hvad? Vi blev aldrig færdige med den sidste video nede i Sursen. Jo, jeg blev færdig med den, Karl. Nede igen. Karl, jeg blev færdig med den. Ja. Jeg sluttede den bare lidt tidligt. Jamen, vi kom aldrig så langt, vi er rigtig vilde. Nej. Hvor er vi nu? Kom. Det er godt nok en lille task. Karl! Karl!
Karl, Ja. prøv at kigge en taske. Der er ny update, Karl, jeg ved. kig en taske, jeg har taget med ved duel. Karl, kig. Karl, prøv lige at kigge. Karl, Der er kommet en ny update. Og jeg ved stadigvæk, hvor vejen ud er. Karl. Kom lige. Karl, prøv at kigge en taske, jeg kommer til at tage med. Okay, red light, green light, den er lige der. Er det? Shit. Kom. Se, red light, green light er lige der, så pas på. Jeg bliver altså nødt til at stoppe videoen. Godt, Jeg gå, starter gå, en ny. gå, gå, Prøv lige gå, vent, Karl. gå. Karl. Døde du? Ja, Jeg kommer tilbage. må jeg ikke samle mit spilsår og så sætte det ind i min krop. Jeg bliver nødt til at... Karl, jeg bliver nødt til at stoppe videoen. Jeg lagger. Så. Jeg lagger. Nu. Ej, Det er det ikke god mening. skynd dig, river mig. Inden den bliver rød. Du reaver mig lige så snart den bliver rød. Karl, kom her. Ja. Her er en Gatnik attack. Gatnik. Kan ikke? Nej, kig. Du kan bevæge dig. Nå nej. Jeg græd mig nu. Jeg stopper altså videoen nu, fordi jeg lagger i dag. Vi bliver ved i morgen.